se, det kunne man blive med i rigtig lang tid, men når man har danset det her, der er ligesom et vers, som man har, og så har man omkvæd. Og der er det sådan, at man kan også gøre det i stedet for, at man har kredsen, hvor man går afsted her, så finder man sammen sådan to og to damer, der tager... Det er dem, der er damer. Og så danser man rundt her med de her, hvor man krydser med fødderne, eller danser rundt der. Og hvis det ser godt ud, så må herrerne gerne klappe. Og herrerne skal lige holde øje, fordi de skal jo være sammen bagefter. De går også lige ind og tager turens fatning og danser rundt. Men først, når vi har været ind og ud og ind og ud. Og herrer, I må gerne lægge sjæl og kraft i, så damerne kan se, hvor seje I er. Jeg gør bare det. Og så skal vi huske i de her tider, kvinder, I må også gerne lægge kræfter i, så man kan se, hvor seje er. Ja. Find lige sammen to og to damer, det er også godt at være tre, så man lige er klar over, hvem man skal være sammen med. Og så må I gerne lige tage hinanden i begge hænder. I må også gerne være tre, det er fint. Ja. Så damerne, har I fundet sammen så cirka to og to? Du er bare med der, så. Ja, I er bare med der. Godt, og så danser vi rundt, og der bruger vi de her trin, der hedder huretrin. Vi danser kun den ene vej rundt. Damer, er I klar? Det er godt. Er du med? Ja. Ja, I er skide gode. Vi venter lige til, der kommer musik til. For det er da lidt sødt for Nina og Bent. Skal I ud til jeres egen og ind til midten. Og ud igen. Og ind igen. Og så er det herrerne, der giver gas. Ud til jeres egen og igen.